Mit navn er Michael Riisdahl. Jeg hjælper mænd til at blive moderne mænd i en kompleks og omskiftelig tid. Du kan finde dig i en situation, hvor du sidder med en sød kvinde og tænker, hende kunne jeg godt tænke mig lige at mysse med. Du kaster dig simpelthen direkte ud i det, fornemmer rummet, så ligger du til. Du læner dig lidt mod kvinden. Er det der gensidigt, er der mulighed for jer at trykke ansigtet sammen, og dermed et samtykke til kys. Altså stadigvæk rig mulighed for at være mandig, og samtidig også vise initiativ, uden at krænke nogen. Husk, du kan altid kontakte mig på min Instagram, i kommentarsporet eller som en DM. Så står jeg klar til at støtte og vejlede manden, der gerne vil være moderne, til et bedre datingliv.